cheese, we got the bacon, the beef. Okay, honestly, I don't want to talk English anymore. Come on, get some subtitles. Subtitles down there, subtitles, come on. Yeah, okay. Det er fint, super, så kan vi køre videre. Hvad er det dig med kameraet, eller er det en dig, der er Thomas Mygind? Nej, ikke rigtigt. Det her, det skulle engang blive til en burrito-dej. Kæft, den er flot. Der er ikke engang en firkant. Ja, så bare tage stegen af kød med. Åh, oh, jeg går egentlig godt i den. Åh, snik! Gå ind, så får du det. Bare godt som det her. På den slanke linje. På den slanke linje? Ja. Ej, hvis det er for meget smør til at være den slanke linje. Det er ikke smør, det er margarine. Hvor? Og du skal holde din kæft. Så du skal have mere i? Ja. Nej. Gør det blive en lang dag. Hvor har du egentlig fået den der fra? Det er den her, eller? Ja. Jeg har fået Beverly Hills. Seriøst, skal vi bruge 1,5 kg kød? Det er lidt voldsomt, men jeg tror, det går. Det skal godt nok. Jeg tror lige, vi venter med at putte den der ind, da vi har brugt det andet. Ja, hvor er det? Hvordan er det? Du skal have noget bacon. Brun for en. Det er godt nok meget bouillon. Jeg tror lige, vi skal have noget peber i. Nej, det var sgu ikke. Jani? Ja, jeg har købt dig. Jeg tror, at man putter køkkenrulle på det her. Det er for, at det suger alle fedtene og sådan noget. Jeg elsker lyden af bacon om morgenen. Ja, så skal vi bare tage steg. Det er så kød her. Nej. Hvad smager det? Rummen. Det er godt nok ikke noget dårligt bacon der. Godt, Thomas Mygind. Han er Thomas. Okay. Grunden til, at jeg ingen hårvækst har i ansigtet er, at jeg har skyldt alle de små hårhuller ud med æg for en ligusterabe. Og folk de klager altid over, at nogen der laver mad, de aldrig vasker fingre, når de sutter på dem, fordi de skal smage. Det gør jeg altså heller ikke. Du. Jeg må ikke lige en burrito, men Så gammel er osten nemlig. Den er 14 år gammel, så smager den nemlig bedst. Jeg går ud fra, det er okay. En burrito, den er heller ikke helt lukket. Guacamole dip. Se. Er det der touch af ost? Tja! Generelt, der synes jeg, at maden den skal have 3 kokkehår, fordi det var rigtig spicy. Ja. Det skal meget godt ud. Hvad var det? Åh ja. Hey, prøv lige at komme her. Der var også en kæmpe nachos. Der er sådan en gigantisk nachos her. Afslører en baggrund. Det er det, jeg kan have været. Lying beside here.